Låsby 1980. Jeg står i havegangen i mine brune kassebukser. Jeg har sort kasserollehår, røde træsko og en grøn vindjakke. I min brune lædertaske ligger et hjemmesyet penalhus i det gule blyanter med viskelæder i enden. Hej, siger Guldmaj. Vi går i takt, vi snakker lidt, vi leger ikke røre streger. Hitler nærmer sig, hun hænker hen af fortovet, svinger sit lange lyse hår frem og tilbage. Der står hun og smiler med øjnene. Skal vi følges? Hitler stiller sig imellem os. Hun tager os i hænderne. Nu er vi 3, der går i takt. 3, der ikke rører streger. Der lugter af pudel hjemme hos Hitler. Er, le, hit, er, hi, iler, il, til, hi, he, lær, rit, ril til, ti, it, li, lir, hir, hin, hir, hen, hel, el, lær, ret, ir, er, ej, i, ri, rel, rit, ti, ri, ret, i, hi, hejl, heli, herl, et, er, leit. Jeg er japaner i en reklamefilm for sovsepulver i brevform. Reklamen bliver vist på landsdækkende tv hver uge i 2 år. Jeg siger goddag og velkommen hjem på japansk til min japanske mand, og hun siger, at det er svært at kende mig, fordi jeg taler japansk. Gammel ven skal rent forgå og stryges fra vor mind. Sku gammel ven skal rent forgå med dem, der også længe sind. De skønne ungdomsdager, ja, de dager så svære at finde. We load war cup så glade op for dem, der også længe sind.